cross. Og Patrick Wismark på kontra. Og så efter lækker scoring her fra Patrick Wismark. Og så en dum udvisning til Torben Petersen. Der har vi det igen. Altså i stedet for at lade ham være. Han har efterladt rigtig mange flotte ting. Det har ham her også. Vi er nødt til. Se håndbold på TV2 Sport og Sport TV2.dk.